Jeg skal bevise Pythagoras' sætning, og Pythagoras' sætning handler om sammenhængen mellem længderne af siderne i en retvinklet trekant. Og sætningen siger, a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Så skal jeg så bevise den, og vi ser på en retvinklet trekant her, som hedder ABC, og hvor C er ret, vinklen C er ret. Så har jeg så tegnet et kvadrat, og i kvadratet indtegner jeg fire lige store retvinklede trekanter med kateterne A og B. Så får vi så dannet en indre ligesidet firkant med sidelængderne C. Den indre firkant er en kvadrat, og dets areal kan vi finde ved at tage arealet af det store kvadrat og trække arealet af de fire trekanter fra. Det vil altså sige C i anden er lige med A plus B i anden minus 4 gange en halv gange A gange B. Så reducerer vi det, så får vi C i anden er lige med A i anden plus B i anden er lige med plus 2A minus 2AB. Så reducerer vi det en enkelt gang, og tilbage står Pythagoras læresætning. Og så er sætningen bevist.